Vi har været på besøg hos DSB og hos lokalbanerne for at få deres bud på jernbanernes rolle i fremtiden. Kjeld Sengeløv, hvis jeg nu tager mig selv som togpassager, så det jeg gerne vil have, det er tog til tiden, der kører hurtigt og som er gode at sidde i. Synes du, DSB lever op til det i dag? Jeg synes, vi gør det bedste, vi kan. Jeg synes også, at togproduktet er blevet bedre og bedre gennem årene. Der er ingen tvivl om, for jernbanen i Danmark var åbningen af Storebælt et kolossalt gennembrud. Det har givet et løft til hele jernbanedriften i Danmark. En masse mennesker tager tog i dag, når de skal krydse Storebælt. Men til jernbanedrift, der hører selvfølgelig også skinnenettet, og det ved jeg også, der arbejdes på, at vi skal have højnet niveauet på det danske skinnenet. Jeg synes, vi gør meget for at hæve kvaliteten over for kunderne. Hvis man ser sig omkring i vores nabolande, f.eks. Sverige, Tyskland eller Frankrig, som var først med dem, så kører de jo med højhastighedstog, som virkelig drøner derudad. Får vi ikke også sådan nogen i Danmark? Det er det danske marked ikke til. Hvad betyder det, at det danske marked ikke er til? Det er geografien. Danmark er simpelthen ikke stort nok til at køre så stærkt. Vi tror på en strategi, der siger mange tog, altså et højfrekvent system, at der kommer tog ofte, mere end der er et enkelt tog, der kører meget, meget hurtigt, for eksempel mellem Aarhus og København. Hvis vi først skal have et tog op, der kører 300 eller 400 km i timen, så kan vi næsten ikke nå at stoppe nogen steder. Og det, der er vigtigt, det er jo også, at kunderne i Odense og Fredericia, de også bliver betjent af togdrift. Jeg mener ikke, behovet er der for højhastighedstog i Danmark. Altså København er ikke Paris, og hvad hedder det, Aarhus er ikke Lyon. Men jeg mener, der er et behov for et højfrekvent system, sådan så man bare går ned på banegården, og så kommer der et tog inden alt for længe. Det er noget, der heller ikke noget at vente på et tog, der kører meget hurtigt, hvis man skal stå der en halv time på stationen og vente på, at det kommer. Så derfor er DSB-strategi et system, der er højfrekvent, hyppig i tog, og så et god komfort i toget. Fordi der kan man bruge tiden selv. Der kan man læse, arbejde og slappe af. Nu kommer vi så ikke til at sidde i højhastighedstog. Hvad er det så for nogle tog, vi kommer til at sidde i? Det næste nye tog, der kommer i rækken, det er IC4-tog, som vi får fra Italien. Og dem ser vi frem til at sætte i drift her i 2004. Hvad er fordelen ved de nye tog frem for IC3-togene? De nye tog, de er jo de der 10-12 år nyere. Der er ny teknologi i. De lever også op til tidsånden, designmæssigt, komfortmæssigt. Specielt også med handicapindretning. Så det er nogen, der lever op til, skal vi sige, det der årtusind, vi nu er i. De er designet af DSB's designer sammen med Pininfarina, et af verdens bedste designfirmaer, der også designer Ferrari-biler. Så det er et flot tog, som vi glæder os til at vise de danske kunder. Hvis jeg skal bruge toget, så skulle det jo meget gerne være nemt og lige til, og det er jo også, hvad I slår på i jeres slogan her på køreplanen. En gang skulle jeg fra København til Nykøbing Falster, og jeg ville selvfølgelig slå op i køreplanen, om jeg kunne finde ud af at finde et tog, der gik, og det var omkring ved middagstid, og jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. Kunne du ikke hjælpe mig? Jamen, jeg vil da gøre mit bedste. Du vil gerne til Nykøbing Falster? Ja. Den, der går fra Østerport 11.55? Ja. Så er der jo en Nykøbing Falster 13.55. Det prøvede jeg også, men det kunne jeg ikke. Det kunne du ikke? Nu er der nogle tegnforklaringer derop, som vi måske skal have styr på. 4. Det kører kun om søndagen. Du prøvede en anden dag? Ja. Det skulle du da lade være med. Så skulle du da tage det, der kører hver dag. Det er jo det, der er fidusen. Men du kan godt se... Så skulle du tage den der 11.35 i stedet for, ikke? Og så er du da også hurtigere i Nykøbing, så er du i Nykøbing 13.32. Men jeg var ikke i stand til at finde ud af det, og det er jo det, der er pointen. Ja. Hvad vil I gøre ved, at det skal være mere lige til? Jamen, det skal være lige til. Der, hvor DSB har en kæmpe fordel, nu kan jeg se, det er, at du er ung og frisk, det er internettet. Vi har vores rejseplanlægger. Der er det meget enkelt, der står du op, hvor du kommer fra. Endda din hjemmeadresse, husnummer. Og så kan du få at vide nøjagtigt, hvad er det for en station, du skal gå ned på. Hvad er det for en tog, du skal have, og hvornår du er frem. Nu har I så også fået en ny konkurrent, Arriva, og der er jo mulighed for, at I får flere. Hvad betyder det for jernbanenettet? Jamen, det betyder jo, at der er et øget behov for en koordinering, et samarbejde. Det synes jeg også, vi har vist, at vi har kunnet med Arriva, og sikret det samarbejde, sådan så, at kunderne ikke kommer til at mærke, at der er forskellige operatører. Det synes jeg også er lykkedes i stor udstrækning. Det er meget vigtigt, at jernbanenettet hænger sammen. Og jernbanekunderne, de føler, at de er kunde hos jernbaneselskabet, så snart de træder ind på en station. Nu står du som DSB's direktør i dag. Hvis nu kigger lidt bredt ud og siger, hvordan kunne jeg som DSB-direktør tænke mig, at jernbanerne så ud om 100 år? Om 100 år? Det er godt nok lang tid.
Det, jeg kunne håbe mig inden for 10 år, det er, at vi har velfungerende, moderne jernbanesystem. Skinnenet, der er op på højt niveau, signalsystemer, der fungerer upåklageligt. Det vil jeg sætte stor pris på. Men de 10 år, dit ønske til om 10 år, er det realistisk? Det bør det være, og det mener jeg også, det er. Der gør store anstrengelser i dag for netop at få et velfungerende jernbanesystem. Ikke kun i Danmark, det gør man også i Tyskland, Sverige og andre steder. Et velfungerende samfund har behov for et velfungerende jernbanesystem. Det tror jeg, der er en klar erkendelse af i hele Europa. Er Danmark ikke for lille til både at have DSB og lokalbaner? Nej, det synes jeg bestemt ikke. Den måde, som befolkningen har fordelt sig på, specielt her i hovedstadsområdet, hvor vi kører, der er det jo nødvendigt at have et system, som fungerer sådan, at folk kan komme fra yderområderne og ind til København og ind til de store lokalcentre. Men kunne I ikke bare slå jer sammen og så lave direkte tog derind? Det ville jeg da hellere have som passager. Det ville vi også meget gerne, kan man sige. Men historisk har det jo altid været sådan, at vi har kørt i nogle lokale områder ind til lokale knudepunkter. Og så omvendt fra centralt i København er der så kommet S-togssystemet, som er blevet udviklet ud mod Hillerød og Køge. Og, så det er sådan, man vil sige, groet fra hvert sin ende. Der har jo tidligere været direkte tog, blandt andet fra Hundested til København. Ja. Kunne der ikke komme det igen? Det kunne da godt. Og vi, som sagt, vi vil gerne. Det er et spørgsmål om at få det til at fungere teknisk. Det er kun et spørgsmål om teknik og økonomi, for at tage skyld. Er der nogen fordele for mig som passager ved, at der er noget, der hedder lokalbaner og noget, der hedder DSB? Vi er jo et mindre selskab og mere lokale end DSB, som jo er statsbanerne. Og vi har altid været gode til at være tæt på vores kunder og tæt på vores lokale samarbejdspartnere. Vi ved en hel del om, hvad det er, der skal til for at give den bedste service lokalt. Og det tror jeg også, det er det, der gør, at vi har overlevet og også har en tro på, at vi kan leve i fremtiden. Vi kan nogle ting, som DSB ikke kan omvendt. Vi supplerer hinanden. Hvis I vil holde vores kunder, så skal I jo køre lidt hurtigere. Hvis man for eksempel tager strækningen fra Hundested til Hillerød, det er cirka 40 km, så tager det faktisk 50 minutter at komme det stykke vej. Og det er jo ikke ret meget i timen. Det er jo under 50 km i timen. Skal I ikke gøre det hurtigere? Det vil vi meget gerne, og det tror vi også, vi kan. Det, der er problemet i dag, det er, at vores tog kan faktisk godt gøre det. Men de skinner og den infrastruktur, som vi kører på, giver os nogle problemer. Vi er simpelthen sikkerhedsmæssigt begrænset til at køre mere end 75 km i timen. Det er sådan i dag, at man kan jo faktisk krydse vores spor utallige steder, enten som fodgænger, eller cyklist, eller bilist. Og det sker alt for mange steder. Og derfor er der jo nogle myndigheder, der regulerer de her forhold på området. Og hvis vi skal køre hurtigere, så kræver det, at de forhold er bedre. Så det er igen et spørgsmål om at ville politisk afsætte midler til det her. Men er der en politisk vilje? Det synes jeg. Der er jo en situation nu, hvor per 1. januar 2001, har staten overdraget sine ejerandele til amterne og lavet en aftale med amterne om den økonomi, der skal være for lokalbanerne i hele Danmark. For anlægsmidlers vedkommende, altså de penge, som vi skal bruge til at bygge bedre skinner for, der har vi en aftale helt frem til 2015. Og det er noget helt nyt for lokalbaner at have sådan et perspektiv at arbejde med. Hvordan kommer du selv på arbejde? Det er meget forskelligt, for vi er jo hele hovedstadsområdet. Og jeg bor faktisk tæt ved en af banerne og bruger den en gang imellem. Men det er jo lige så tit, at man skal noget andet. Og så har jeg også en bil. Det har jeg ikke noget problem med at indrømme. Og det, jeg synes, der er vigtigt at holde sig for øje, det er, at man skal prøve som borger at bruge det transportmiddel, der er det bedste i den situation, man nu står i. Om det er en cykel, eller på gåben, eller bilen, eller toget, eller bussen. Det er ikke så afgørende, men man skal bare prøve at forstå, at det kan have store fordele at tage bussen eller toget. Vi har talt med DSB, og de lover nye tog på alle strækninger i år 2006. Kan I love os det samme? Jamen, vi har en plan, at vi tror faktisk, at vi kan slå DSB på det punkt. Vi har rakt at have nye tog på skinnerne i 2005. Så vi har også en plan, og vi gør det også på samme måde som DSB, at det skal komme så mange som muligt til gode. Det vil sige, at vi skal vinke farvel til grisen inden for de næste halvanden to år, altså Y-toget grisen? Den gode gamle gris, ja, som jo har tjent os mange generationer tilbage. De ældste tog, vi har af den type, de er jo fra 63-64, så de er næsten 40 år gamle. Så det bliver et kært farvel, ja. Hvad skal vi så køre i fremtiden? Så kommer der jo nogle nye grise af en anden type. Togene har jo udviklet sig komfortmæssigt, servicemæssigt, ligesom alle mulige andre transportmidler. Så der er gode muligheder for at få et tog, som fuldstændig tilfredsstiller det, som kunderne har brug for i dag.
Der kører jo et moderne tog, hvis man kan sige det sådan, på Hornbækbanen i dag. Ja. Er det så nogen som dem? Det er den type, vi er på udkig efter. Der er et, hvad skal man sige, et marked for den slags, som leverer tog af den type. Og det vil det blive, ja. Nu har vi i løbet af aften kigget på jernbanen gennem de sidste 100 år. Hvordan ser jernbanen ud om 100 år? Ja, det ved jeg ikke. Den findes, det er jeg helt sikker på. Den har nogle fordele, som andre transportmidler ikke kan. Men vi kan jo for eksempel se med for eksempel den nye metro i København, der kommer hele tiden nye tekniske løsninger. Den er jo blevet førerløs, og det er jo første gang, vi har sådan en i Danmark. Men jeg er helt sikker på, at der findes en eller anden form for skinnebåren transport i Danmark, også om 100 år.